Hej, mig og Kian, vi har været frivillige på Mosaikken her i Esbjerg, og jeg vil lige tage jer med rundt og vise jer, hvad det er for noget. Mosaikken ser sådan her ud udefra. De har pyntet op til jul. Vi har vores hoveddør her, hvor man kommer ind til et fællesområde. Her har vi nogle sofaer, hvor der ofte sidder mange og strikker, og ellers sidder og snakker. Videre herinde, der har vi køkkenet, hvor de har fælles madlavning. Nogle etniske grupper laver nogle gange nogle af deres egne retter, som man så kan dele ud til resten af brugerne herude. Så har vi også vores lille massagerum eller motionsrum. Her der kan man få en dejlig massage. Den er blevet prøvet, og den er godkendt. Og ellers står der lige nogle enkelte maskiner herinde. Herinde er der et fællesrum, og det er blandt andet også det, der bliver brugt til lære dansk kursus. Så der kommer en ud og hjælper brugerne herude med at lære dansk. Her der har vi et lille rum, hvor at man kan have en samtale. Det er blandt andet også her, at man kan få hjælp til diverse ting med det offentlige. For eksempel som at indberette nogle ting eller kigge på årsopgørelse. Så har vi vores kontor herinde, hvor at lederne sidder, og man kan altid banke på. Der er altid en åben dør. Så kommer vi ind i vores store fællesrum. Her der sidder vi ofte og spiller spil med brugerne. Og jeg har for eksempelvis lært at spille backgammon og mange andre sjove spil. Tak fordi I så med. Det var en lille rundvisning af, hvor vi har brugt vores tid.